De fleste kristne ved ikke helt, hvordan man forklarer evangeliet sådan fra ende til anden på en god måde, så mennesker kan forstå det. Og de fleste ikke-troende, i hvert fald i Danmark, ved ikke, hvad evangeliet rigtigt er. Det er et kæmpestort problem. Evangeliet er jo, for at være sådan akademisk, så er det jo, betyder det gode, gode nyheder. Men evangeliet er jo Guds, det Gud han har gjort for at komme i kontakt med mennesket igen. Altså det er det Gud har gjort for at række ud til mennesket, for at gøre det som, altså hele Bibelen i sig selv handler jo om en Gud, der ønsker at have en relation, en personlig relation, først mellem folket i Israel, og nu mellem hele verden. Men det der holder Gud væk, er jo den her synd, og evangeliet er løsningen. Evangeliet er ligesom broen fra os mennesker til Gud, ved at vi tager imod i troen på Kristus, og vi vender os væk fra vores synd og bliver født på ny, og nu har fællesskab med Gud. Det er jo virkelig evangeliet. Vi havde en præst over i der, hvor jeg boede i det område. Og jeg kan huske en gang, jeg tror det var til min mormors begravelse, jeg kiggede på ham, og jeg synes simpelthen, han var sådan en flink mand. Han havde en mildhed, og Bibelen siger, at vi skal kendes for vores kærlighed. Og jeg kunne bare mærke, den her mand, du ved, en af kærlighedens frugter er mildhed. Og jeg kunne bare se, at han havde en mildhed. Og det var også derfor, jeg så senere begyndte, at jeg gerne ville gå til konfirmation. Selvom jeg ikke troede på Gud. Hvis du havde spurgt mig den, på det tidspunkt, så tror jeg, jeg troede på Gud. Men jeg vil sige sådan, ja, men det er fint nok, at han lader alle komme ind. Og det var lidt den her lidt fantasi, kulturkristne version af Gud. Men der manglede stadig noget i mit hjerte. Jeg forstod ikke de her ting her med Jesus, der var død på korset. Jeg kan huske, at jeg så dem. Men jeg forstod ikke den impact og den betydning, det havde, alt det her med synd og så videre. Men som det var, så troede jeg på, at Gud eksisterede, og jeg troede på, at det var ham, jeg ville følge, fordi det var ham, der vandt. Det var meget sådan en, jeg søgte bare efter det, der var sandt. Men så en aften, jeg bad, der oplevede jeg en fred. En fred, som jeg aldrig har oplevet før. Og det ved jeg nu, at det var ligesom Helligåndens nærvær, og det er den... Det er den fred, Jesus siger, han giver, som verden ikke giver. Og der vidste jeg bare, der var der et eller andet fuldstændig overnaturligt overbevisning i mit hjerte om, at Gud eksisterede. Og der vidste jeg, der havde jeg fundet frem til sandheden. Altså jeg startede ud med at søge sandheden. Jeg vidste ikke, hvem sandheden var, men fandt så ud af, at sandheden, det var faktisk Jesus. Og det forandrede mig virkelig. Min samvittighed er blevet renset jo, på grund af Gud. Mit liv er blevet renset på grund af Gud. Jeg har gode relationer med min familie, fordi jeg ikke er et bitter menneske mere. Fordi jeg ikke er et stridsomt menneske, men fordi jeg er et fredens menneske. Så det, alting er på en måde også blevet lettere for mig, fordi jeg ved, hvordan skal jeg forholde mig i nogle situationer. Hvem er jeg? Hele min identitet. Og den har skiftet fra en dag til anden. Da jeg oplevede Gud den aften, da jeg bad, der vidste jeg bare, okay, han er rigtig. Det jeg gjorde overordnet var at søge. Bibelen siger, hvis du søger, skal du finde. Jeg som ung dreng, du ved, bad til Gud, jeg vil gerne kende dig. Jeg har en suveræn Gud i himlen, en suveræn far, som har styr på alting, og som kender mig til det inderste. Og det er helt vildt. Der er ligesom ikke noget, der kan erstatte det. Der er en uforklarlig glæde, og en uforklarlig fred ved at kende Gud. Find ud af, hvem Jesus er. Og så lad dit naturligt, tror jeg på, lad dit hjerte blive draget imod, hvem han er. For han er en fantastisk karakter, en fantastisk person. Og han lever.